Så er de andre i angreb. Det er Grønsund. Åh, Michelle. Stadion går helt amok. Hun skruer på straffe. Og hvad sker der i halen? Den går amok igen. Forældet går amok, dreng. Så er de andre i angreb igen. Den står 3-1. De spiller bolden godt rundt. Der er en irriterende god røv i vejen. Og de scorer. Så er det vores tur til at slå igen. Desværre, når der er så meget stemning på stadion. Og stadion går amok igen. Stadion går amok. Går amok for helvede. Ja, jeg er gammel at spille. Det står 6-2 til Gunsløv Holm. Jeg har aldrig set før. Morten, hvad har du at sige til kampen? Spændende. Ellers andet? Jeg starter inden. Chief, gode, blød, klar. Fyren er lækker. Godt så. Okay, pis. Skyder det der det fede. Ej, kom igen, baby. Elsker Grønsund os. Og Grønsunds piger. Kom til mig. Lyd på, piger. Det er det, der er galt. Der er ikke nok lyd på. Du må nævne hele angrebet. Det fanger hende overhovedet ikke. Jamen, jeg kan ikke. Nej, det skulle sgu da hende der med Adidas-skoene. Det er nummer 8. Kom tilbage! Angreb. Der er hun. Der ramte du det. Jeg rammer hende nu. Ja, nu gør du. Du kan ikke suge. Nej, jeg kan ikke suge med hende. Spil hende nu for helvede. Spil mig, jeg er fri, jeg er så lækker. Spil mig nu. Er du sød at få gæt om? Morgen lige, mand. Og de brændte. Hvad er bolden? Ej, vent, der er frispark. Snap. Birgitte spiller han til Pamela. Pamela spiller til Kamala Elektra. Tilbage til Pamela igen. Over til Elektra. Tilbage til Pamela. Over til Hytton. Øj! Publikum går mark. Hvorfor formår vi ikke bare at slå på grøn? Så er vi tilbage i en spændende kamp. Morten, hvad står det lige nu? Du er 5-6 til Grønland. Og det er ikke en fejl. Det er ikke en joke, nej. Utrolig heldig.
Og brændte. God kommunikation, god kommunikation, og der er de laver fejl. Hej og velkommen til studiet. Vi sidder nu inde på Grønsunds VIP-lounge. Med os i dag har vi Mads Erik Jorden og Svampen Morten Hampen. Teknisk fejl. Okay, hey! Woo! Og de scorer igen. Woo! Hvad har du at sige til kampen til videre? Er du positiv overrasket? Positiv overrasket over Grønsund. Det er første gang, de fører i alle deres kampe, faktisk. Sådan. Så Ulrik har nok lært noget. Ja, vi skal lige videre, fordi vi er travlt. Morten, du er op til kampen og sagt, at du har brug for fisse, og du synes, at Grønsund har klart spillet dårligt på udebane. Er der noget, der ændrer sig? Ja, jeg synes, at Superimmer har været ondt derovre. Hun er pisse med. Det er helt bedre. Det gør jeg ikke.